Det giver mening for mig at tage på kursus og bruge tid på efteruddannelse. Så bliver jeg både dygtigere og klogere. Men det skal være relevant og spændende for mig. Det er klart. Der er brug for, at vi alle sammen lærer nyt hele livet igennem. Derfor vil vi insistere på, at I får efter- og videreuddannelse af høj kvalitet og som passer til jeres behov.